Efter sådan en frisk morgenløbetur, der findes der ikke noget lækre end det her. Skal vi vise dig lige nu? Et isvømmeranlæg. Og inden jeg lige viser dig det, så skal du bare se her. Et shelter. Simpelthen så fantastisk, som står herude. Og jeg føler jo nærmest, at jeg er med i skoven. Og her har du juletræet stående. Det er dårligt at se det her. Så, og det er med lys og med hylder og med sådan noget plastik her, sådan så man kan sove herinde. Der er simpelthen helt vildt fantastisk. Det her plastikværk, det lyr for vind og vejr. Og ja, men det var jo isvømmeranlægget. Lige nu, der har jeg sat sådan en et stykke badeværelsesforhæng på, som ser sådan her ud. Det kan hægtes af. Og det kan hægtes på. Så jeg hægter den på nu. Så er jeg fuldstændig mig selv herinde. Skal du se her? Der, op med den. Så er der badeværelsesforhæng over det hele. Sådan. Mine skønne små juletræer. Og prøv nu at se her. Det skønneste dejlige isvømmeranlæg med lys i bunden. Og du kan se temperaturen. Den siger 3,5 grader. Der ligger en pumpe hernede i isvømmeranlægget, som jeg, når det er frostvejr, sætter til at at køre hele tiden, men som nu, hvor det ikke er frostvejr, bare kører 2 timer om dagen, og så ligger den dernede og holder vandet frisk. Så er det selvfølgelig lys hele vejen rundt, det er bare så hyggeligt. Og så har jeg sat nogle kroge op her, så jeg har håndklæderne hængende lige parat. Så har jeg en lille stige her, og de fedeste små dejlige sko her, som vi hiver af, så er altså rent hænder og fødder, når jeg går ned i vandet. Og nu er det altså bare at træde ned her. Der. Og nu kunne jeg jo godt vende det, så lige er med. Så er det bare at gå ned. Jeg ved ikke helt, hvordan den filmer, når jeg gør det. Senere. Men lad os nu se, at de her forestilles til går. Så er det bare at komme ned og så sige, ja, det er koldt over. Oh, det er koldt over. Nu melder jeg jo begge arme. Nu holder jeg jo lige kameraet. Og så er det bare her med til at tænke, det er koldt over. Det er koldt over. Og så plejer jeg, og stadigvæk lidt udfordret af, at jeg skal holde kameraet, så plejer jeg sådan ligesom at lægge mig tilbage. Og når jeg har været hernede 30 sekunder, så er det rigeligt for mig. Så dypper jeg det i hovedet, sådan så jeg lige sådan føler, at det hele er. Det har jeg godt gjort på gangen. Nu er jeg frisk til at gå på arbejde. Så er det simpelthen bare at komme op igen. Og som du kan se her, håndklædet, det hænger her jo. Det er bare til at hoppe op. Ej, er det ikke skønt? Det er simpelthen fantastisk. Og så lover jeg dig, man er simpelthen frisk som en havørn. Ned i skoene her, så jeg ikke behøver at steppe rundt. Og så har jeg lavet den her smarte anordning. Og der, nu skal du lige være med, når jeg pakker det sammen. Fordi det er simpelthen ikke værre, end at nu fjerner jeg lige den her pind, og det kan jeg ikke så godt gøre, hvis jeg skal holde. Jeg er nødt til at holde med 2 hænder, så jeg sætter mig lige hånden heroppe. Nu fjerner vi stangen. Den har vi her. Prøv at kigge her. Nu har jeg fjernet stangen. Det var den, der hængte herover, hvor isvømmeranlægget det ligesom har sat op. Den her stang, den er selvfølgelig lavet et lille hul til. Den her, den hænger bare op på plads. Det er her. Sådan. Godt. Og så trækker jeg det her forhæng op over. Sådan. Nu er isvømmeranlægget simpelthen nærmest pakket sammen igen. Sådan. Af med de der. På med håndklædet. Ja, og så prøv lige at se her. Det er da bare helt vildt fantastisk. Så står isvømmeranlægget der. Shelteret, det er bare parat til at blive ind sove igen. Og jeg kan så nu sørge for herindefra at styre det hele. Så nu siger jeg bare, sluk for den der, og sluk for lyset i vandet. Og så er det dejligt mørkt. Så jeg kan sige helt godnat for mit lille øjeblik. Så skal jeg på arbejde. Og ved du hvad? Det tager simpelthen ikke mere end, ja, måske 2 minutter. Jeg går bare lige ud og åbner anlægget, sætter badeværelsesforhænget på. Sådan så jeg er sådan diskret og der er ikke nogen, der sådan ligesom kan se mig, fordi jeg plejer ikke at have badetøjet på. Jeg går ind nøgen, har mit håndklæde med ud og hopper i vandet, sidder der og mediterer et øjeblik, føler mig frisk som en havørn, og så kan jeg ellers nu tage et lille hurtigt bad og gå på arbejde. Det er da helt fantastisk. Altså livet, det er virkelig værd at leve. Tusind tak, fordi du kigger med.